Hej og velkommen til en HeyBuy videoguide, hvor jeg vil vise jer, hvordan I opretter jeres forretning på Google Places. Der er mange grunde til at oprette sig på Google Places, men de absolut primære er, at jeres forretning vil dukke op på lokale søgninger. Det vil sige, har I for eksempel en café og søger nogen efter en café i Aarhus, så får I næsten foræret en side 1-placering på Google. Og det er altså både fra iPad, på mobiltelefoner eller fra normale computere. Udover på Google-søgning alene, så vil jeres forretning også dukke op, hvis folk søger i Google Maps, deres kortværktøj, eller selvfølgelig også Google+, deres nye sociale netværk. Google Places giver derudover mulighed for let at give kunderne relevant information, som f.eks. åbningstider, jeres telefonnummer. De kan finde vej til forretningen, se adressen og læse anmeldelser, hvis der er lavet nogle af dem. Og med en Google Places-profil har du selvfølgelig også mulighed for at besvare anmeldelser. Derudover så gør det også, at I kommer i gang med Google+, og det er egentlig generelt vigtigt for jeres søgemaskineoptimering. For lige at give et eksempel, så kan jeg gå ind på google.dk og søge efter tøjvaskeri i Aarhus. Det her er et glimrende eksempel på, at der absolut ingen Google Places profiler er for nogen, der har et tøjvaskeri i Aarhus. Det her det er bare normale søgeresultater, og der er ikke noget kort herovre i højre side. Hvis vi så prøver café i Aarhus, så får vi med det samme et kort herovre i højre side, og alle dem, der har en Google Places profil, de har egentlig forsikret sig en plads på side 1 her på siden. Så man kan fx føre musen over en profil, og se, at den bliver highlightet hernede som Café Smagløs. Man kan med det samme se navnet, websiden, anmeldelser, adressen og telefonnummer. Og hvis man klikker her, så kan man også se billeder fra profilen, hvor den ligger, finde vej til den og se åbningstiderne osv. Det er det her, jeg vil vise jer, hvordan I laver på cirka 5 minutter. For at oprette en Google Places profil, så skal I gå ind på places.google.com og trykke på Get Started for Free. Google har sådan set selv en guide, som I kan følge, og det eneste jeg gør i den her videoguide, det er sådan set at følge den guide. Har I ikke allerede en Google-konto, så skal du trykke på Tilmeld dig heroppe. Det kræver et fornavn og et efternavn. Det har de fleste. Så skal man oprette en e-mailadresse. Hvis man ikke vil bruge deres @gmail, så kan man trykke på, jeg foretrækker at bruge min nuværende. Det gør jeg. Jeg vil gerne oprette for HeyBuy. Jeg vælger en kode. Og så skal man også indtage sin fødselsdato, for Google-profilen her er personlig. Så den får I også lige. Jeg er en mand. Og mit telefonnummer. Sådan der, det skal de bruge for sikkerhed. Udfylder CAPTCHA. Det er ikke sikkert, at den bliver korrekt. Og accepterer deres betingelser. Sådan. Så får I en mail, som I skal trykke på med en bekræftelseslink. Og når I har gjort det, så bliver I sendt ind på siden her. Det første, man skal gøre for at tilføje en ny fortegnelse, altså en ny virksomhed, det er at lade Google søge efter virksomheden. Så jeg indtaster HeyBuy ApS. Den er registreret Birk Centerpark 40 i Herning. Og har det her telefonnummer. Så kan man vælge en kategori, og det her det er inden for marketing. Jeg trykker send. Og så skal man egentlig bekræfte, at man er til stede på den her adresse. Og det betyder, at Google sender et fysisk lille postkort til dig med en lille kode på. Når du får den, så er der egentlig på det her postkort en lille link, som du skal gå ind på. Indtast i din browser og indtast koden. På siden her kan du indtaste et attention, og så egentlig få postkortet sendt afsted.
Når du har gjort det, så er du ved at være inde, hvor det næsten giver sig selv. Nu kan du tilføje et billede. Jeg vælger et billede på min computer. Det kan både være af facaden, eller inden for butikken selvfølgelig. Det kan godt anbefales at uploade flere billeder. Jeg lægger et mere ind. Dem gemmer jeg. Så kan man angive nogle åbningstider fra 9 til 17. Alle hverdage. Simpelt. Og man kan lave en kort beskrivelse. Her er det især vigtigt, at du bruger nogle af de søgeord, du gerne vil findes på. Så har du nogle specielle tøjmærker eller lignende, så anvend de ord i den her beskrivelse. Tryk gem. Og så kan vi egentlig bare vente på, at vores godkendelse går igennem. Det tager som sagt en lille uge, måske 2 uger, før du modtager det postkort. Det var sådan set alt, der skulle til, for at I kan blive oprettet på Google Places. Når I får den her PIN-kode, så følger I linket i postkortet, indtaster koden, og så er det sådan set aktiveret. Jeg foreslår, at I arbejder løbende med jeres beskrivelse og opdaterer åbningstiderne, for det her det er en af de absolut bedste måder at blive fundet på i lokale søgninger. Rigtig god fornøjelse.